nej, men sådan er det. Jeg er Big Spender. Ja, Blackman. Hvad så, fisser? Ja, ja. Jeg er Ole Tistrup, brøderne. Er du ensom? Nej. Sig lige, vil du Tistrup for mig? Må jeg Tistrup for dig? Boing, boing, hvad sagde du? Var min ik? Boing, boing. Hey, er jeg Blackman? Nu er der. Da vi homo, jeg Peter Myggen for dig. Må jeg Peter Myggen for dig? Og jeg, da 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 da. Hvad sagde du, Madam Braceface?